God aften. Nu har du slået op på Inges hjørne. Og i den her tid, jeg har lidt forskellige i stolen, men jeg prøver på, om du kan indfange nogle politikere, eller nogen, der stiller op til valget. Og i dag, der har jeg fået fat i en, der skriver sådan nogle gode læserbreve. Bare derfor. Og det er Tommy Falk. Og lidt mere hedder du også. Og Petersen. Og Petersen, ja. Og Tommy, han står i telefonbogen. Ikke om han er malermester eller sådan, det er han nu ikke, men altså, der står, han er socialdemokrat. Og så er den sat på plads. Ja. Ikke? Men og hans far, det er... Per Ole Petersen. Per Ole Petersen, og han, det er ham, der har præget dig. Det kan man godt sige. Han er i hvert fald politiker i kommunalbestyrelsen, og var også politiker i Nexø byråd eller Nexø kommunalbestyrelse. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Nej, så det var sådan noget. Vi ved godt, hvem det er. Det var med han Lise Molin. Ja. Ja. Og så blev det jo lagt sammen, og så blev han valgt til den store flok, der kom der, ikke? Jo. Ja. Og nu stiller han op igen? Han stiller op igen. Og så stiller du også op? Og jeg stiller også op. Så nu er vi konkurrenter og, jamen, det er jo og samarbejdspartnere. Det har vi jo set med andre. Det er gået meget godt. Og Socialdemokrater skal nok komme ind. Det tror jeg nok, at vi... Om ikke andet, fordi jeg har sådan en sød borgmester. Hun er god, synes jeg. Det er hun. Så det kan godt være, man er lidt uenig med hende om nogle ting, men hun har et meget reelt væsen, ikke? Jo, altså jeg synes, hun er både dygtig politiker og meget... meget velkomne som menneske. Hun lukker ikke bare i, fordi hun er borgmester. Nej, det er rigtigt. Skal du være borgmester en gang? Nej, det tror jeg ikke. Jeg kan egentlig bedst lide at sidde og hjælpe til. Kom med nogle idéer. Støtte nogen og så. Ja, kom med nogle idéer. Sidde lidt i maskinrummet. Ja. Og så håbe på, at de idéer de bliver taget godt imod. Ja. Men nu vil jeg høre noget helt andet. Hvem er du? Hvor kommer du fra? Jamen, jeg hedder Tommy Falk Petersen, og jeg er 32 år, og jeg er fra Nexø. Du er vokset op i Nexø? Jeg er født og opvokset i Nexø. Ja. Jeg er født i Rønne, men jeg er vokset op i Nexø. Det må vel være praktiske grunde. Det tror jeg mere, det var praktiske grunde. Ja. Men har du søstre og brødre? Jamen, jeg har to brødre. Miki, han blev desværre kun 18 år, 19 år. Og døde i 2001. Og Jimmy, han er min storebror på, han bliver 40 i år. Så jeg er også den yngste i flokken. Ja, så en lille forkælet, irriterende unge. Det ville nogen nok mene. Søskende. Ja. Ja, men jeg er også den, der fik alle tæskene af de store, så det går nok lige op. Ja, det gør det nok. Og har du dem boende i nærheden? Eller ham? Du har jo kun én. Ja, nej, han bor i Holbæk, hvor han tog læreruddannelsen. Og så fandt han sig en sød pige, som blev hans kone og moren til hans tre børn. Men de holder sommerferie på Bornholm hvert år. Nå, så I kan nyde hinanden. Ja, og de holder også. De har lige været her til påske. Og jul holder de her over hver andet år. Så og så det, hos hendes forældre? Og så hos hendes forældre hver anden år. Så de er ikke så langt væk igen. Nej. Det er nemlig det fristende at tage hjem, ikke? Det er jo dejligt, ikke? Det synes jeg. Men hvor bor du så nu? Nu bor jeg i Nexø, og lige om lidt så flytter jeg ned til min kæreste, som er flyttet til øen i oktober, og har købt et stort hus nede i Nexø. Hun synes også, at jeg var dejlig, så det var ret fantastisk. Og så fandt hun et job ude i kommunen. Åh, det var heldigt. De havde brug for sådan en som hende. Hvad kan hun? Jamen, hun kan mange ting. Hun er uddannet kant IT og kan en masse med kommunikation og med sociale medier. Det er tidens løsen jo. Det manglede de i hvert fald i kommunen. Altså, de har jo ikke nogen kommunikationsafdeling, så det er måske lidt svært at komme ud med sine budskaber, hvis ikke man har nogen, der kan finde ud af det. Ja, det må du nok sige. Men vi skal også gerne kunne finde ud af at slå det op. Ja, det er det. De borgere. Ja, det er det. Og hvis der ikke er svært. Hvis der er ikke nogen, der fortæller vores borgere, og mig, jeg er også borger, hvad det er, vi går og laver, så er det jo, at der sker misforståelser, og der kommer måske også lidt mistillid til dem, der sidder
ude på rådhuset. Ja, det er rigtigt. Det er farligt, det kan jeg godt se. Det er i hvert fald ikke særlig fordrende for et godt samarbejde. Det kan jo ikke nyde noget, at vi gamle sidder og siger, at vi kan ikke finde ud af. Jeg har altså haft computer lige fra de kom frem. Jeg er præst, så jeg kunne skrive mine prædikener, uden at skulle have noget stående derude og noget derude. Det er jo praktisk som skrivemaskine, ikke? Jamen altså, det eneste, dem der ikke kan finde ud af det, de skal jo bare have hjælp til at lære det. Altså, det skal faciliteres nogle, det ved jeg, de også gør ud på, hvad hedder det, AOF. Ja. De laver nogle kurser, hvor man kan komme og lære at sætte en Facebook-profil op. Man kan komme og lære at skrive et Word-dokument. Og det handler om hele samfundet. Ja. Men der er bare mange i min alder. De vil bare simpelthen ikke have noget med det gøre. De sidder sådan. Nej. Ja, min mormor, hun er på samme måde. Hun har lige fået sin første mobiltelefon for 2-3 år siden. Ja. Og nu, ja. Det går meget godt. Det går fint med den. Ja. Den kan ringe. Altså, jeg havde en veninde, der fik sin første computer, da hun var 85. Ja. Og hun gik på kursus og lærte det, og hun maler lystigt afsted. Ja, men det er jo... det er flot. Det er blevet en del nemmere. Nej, det er det ikke. At komme i kontakt med hinanden er blevet en del nemmere. Altså, når man får et brev fra kommunen, så står der først en hel masse andet, som slet ikke har noget med det brev at gøre. Et eller andet, jeg skal oplyses om. Det synes jeg er forfærdeligt irriterende. Ja, når vi taler om e-boks, så er jeg helt enig. Det synes jeg er anstrengende. For så skal jeg, og hvad så? Altså, ja, det er noget, jeg skal tage stilling til. Jeg sidder der med sagen. Det er ikke ret. Nej, altså jeg hader e-boks. Gør du også? Jamen, det gør jeg. Jeg synes, at breve til borgerne, og det er vigtige breve, de burde sendes per post. Så kan man så måske diskutere om, at det er særlig holdbart at sende et brev med post, når det måske tager en uge af en uge for det at komme frem. Ja. Men det er jo det er en helt anden. Ja, det er ikke noget, kommunen kan gøre for. Nej. Nej. Men jeg synes, at de skulle have nogle pædagoger. Ja. Jamen, det mener jeg, fordi så skal man se, hvordan virker det på et menneske at få et brev, der handler om noget helt andet, end det, du håber og venter, at du får. Måske bare, at du skal indlægges den og den dag, så står der først en hel masse andet, og man, det er meget anstrengende. Jamen altså, jeg har selv diabetes, og har lige fået tilkendt en sensor, hvor jeg sætter et indstik på armen, og så tager jeg bare min blodsukkermåler over, og så siger den, hvor meget mit blodsukker ligger på. Og da jeg fik det brev, eller den mail fra e-boks, hvor det stod, at det var bevilget, så kunne jeg faktisk ikke læse nogen steder, at det var bevilget, og der manglede en ud af de fire sider. Der var kun tre af de fire sider. Så jeg måtte ringe derud, og så sagde de, jo, men den er bevilget. Jamen, hvad skal jeg så gøre nu? Nå, men så skal du bare ringe over til dem og så bestille den. Jeg vil. Altså, det, men det stod der ikke. Det stod der ikke. Og det handler meget om, at man skal være lidt mere pædagogisk. Ja, det synes altså, jeg. Min kæreste, der jo er god til det med kommunikation, hun siger også, at jamen, altså, hvis man bare regner med, at nu kan alle finde ud af det her, så derfor så er det bare sådan der. Så kommer man jo heller ikke nogen vegne. Altså, det er klart. Nej. Nej, men det, er det noget, du kan komme til at arbejde med også? Jamen altså, jeg har jo i mit valgoplæg til generalforsamlingen hos Socialdemokraterne, der talte jeg også om værdighed i kommunikationen med borgerne. Og det handler netop om, at jamen, vi bliver nødt til at tale ordentligt til dem, og ikke bare sende en e-boks besked, hvor der står en masse, som de ikke forstår, og lidt, som de måske forstår. Men du er jo også selv noget med lærer og underviser og sådan noget. Jamen altså, jeg har taget 3 år på læreruddannelsen og skiftet, da reformen den kom. Det var da ærgerligt. Ja, men jeg kunne ikke se mig selv i den folkeskole, som reformen ville lave. Så, og jeg har sådan haft en ideologisk modstand mod privatskoler, selvom de gør det. De gør virkelig det jo godt. Sådan. De gør det jo desværre ret godt. Ja, det er faktisk ikke desværre, fordi de skal være der, og det skal friskoler også være. Men det er bare ikke mig, der skal arbejde der. Hvorfor ikke? Jamen det går imod mit ideologiske standpunkt. Og hvad mener du med det? Jamen jeg er måske lidt for rød til at mene, at alt skal være privat. Og sådan noget som skolegang, det synes jeg virkelig, at det burde være staten, der tager sig af det, og de gør det godt. Gør de det?
Nej, at de skal at gøre, de det godt. Gøre det godt. Ja, ja. For så var du jo hoppet ud. Er de 3 år spildt? Altså, jeg synes jo selv, jeg har lært rigtig meget. Ja. Hvor var det? Det var de første 2 år var her på Snorbakken, og det sidste år var i København på Blågård KDAS. Jeg er også fra Blågård Seminar. Ja. Men det var dengang, da der var 260 drenge, og så kom der 40 piger ind. Ja. Så du kan tro, man skulle være meget kedelig for ikke at have gode tilbud. Jamen, det skulle jeg forstå. Men nu er det jo rigtig blandet, ikke? Ja, jamen nu er det jo nu er den helt lukket, den uddannelse. Nu ligger den på i Campus Carlsberg, ja. Ude i Carlsbergbyen. Men jeg synes altså også, at man lærte utrolig meget. Men dengang gjorde de meget vægt på, at man skulle kunne fortælle. At man skulle? Kunne fortælle. Ja. Og det siger de moderne lærere, at det er de ikke trænet i. Jamen det vil jeg også mene. Altså vi lærte rigtig meget om det didaktiske og om hvad vi skulle lære fra os, men vi lærte ikke rigtig at lære. Altså vi lærte ikke at lære fra os. Det synes jeg i hvert fald det mangler meget. Vi havde sådan en øvelsesskole, hvor vi fik sådan 18 elever, der var vant til at blive behandlet på den måde. Og så skulle man fortælle, mens alle ens kammerater sad og hørte på det. Og så blev det bedømt bagefter, hvordan man gjorde det. Altså, vi var det har jo jeg haft meget glæde af. Altså, jeg har levet af det. Man er jo i praktik 4 gange. Nu ved jeg ikke lige, nu er der jo også kommet en reform på læreruddannelsen, om de så stadigvæk er 4 gange eller 3 gange. Jamen, mener du, at man kommer ud og får et embed? For det gjorde jeg i bare 2 måneder. Ja, altså vi var ude, jeg tror første gang var 3 uger, så 4 uger, så 3 uger. Hvor man er ude på en skole. Og tærer sig fuldstændig, som om man havde embedet. Ja, lige præcis. Ja. Der er så en uddannet lærer, altså klassens lærer, de er der. Ja, de der. Samtidig, sådan, så de kan sige. Det var de ikke med mig. Så kan de stoppe en, hvis man nu er på vej ud af et forkert spor. Ja, men det var jo også meget, meget krævende, at man skulle kunne det. Ja, men det. Og børnene skulle jo ikke vide så meget om, at man ikke var færdig endnu. Nej, de skal helst ikke kunne mærke, at det er en studerende, der står der. Nej, det synes jeg var sjovt. Jeg fyldte 20 år, da jeg var ude på det, og så skulle de gætte, hvor gammel jeg nok blev. De gættede alle sammen mellem 40 og 50, og jeg lignede en konfirmant. Ja. Men lærer, det var nogle gamle nogen. Jamen, jeg blev også gættet til at være 35-40 år, selvom jeg var par 20. Ja, nogen et sted midt i 20'erne. Ja. Så det er også spændende. Men du, det ender ikke med, at du så lige tager det. Kan du ikke tage det færdigt, hvis du får lyst? Jamen, altså, der er jo kommet endnu en reform på læreruddannelsen, så spørgsmålet er, om jeg kan på 1 år eller på 2 år kan leve op til det. Gøre den færdig, eller om jeg skal tage 4 år fra starten af. Nej, det skal du da ikke. Nej, det vil jeg jo heller ikke mene, men det er jo ikke mig, der bestemmer det. Jeg har da tænkt over, om jeg måske skulle det. Men jeg er i gang med at finde ud af, skal jeg det, eller skal jeg bare arbejde som ufaglært? Det er ikke det, ikke det sjoveste. Får du så ordentlig løn? Det kommer an på, hvor man er ansat. Altså, jeg synes, min løn, som jeg får lige nu, den er meget fin. Det er pænt. Ja, den kan jeg godt leve med og leve for. Og hvordan er det? Har du en kone? Jeg har en kæreste. Ja, der er ikke så meget forskel på det. Nej. Man gifter sig, hvis det går galt, er det ikke sådan? Altså, det kan da være, vi skal giftes en dag. Det kan da være, vi skal giftes en dag, men ikke endnu i hvert fald. Hvor bor I? Jamen, altså, hun bor i Nexø. Ja, vi bor 200 meter fra hinanden, og så 1. maj eller 1. juni, så flytter jeg ind. Så flytter I sammen? Så flytter jeg ind til hende og hendes 2 børn. Så bliver det alvor. Så bliver det rigtig alvor. Det synes jeg, det blev, dengang hun købte et hus i Nexø. Hun flyttede fra Valby og fra sin tilværelse der og sagde, godt, jeg vil da gerne, Tommy, så nu kommer jeg. Og det var hende, der lavede det med IT? Ja, lige præcis. Så det er jo altid. Ja, det synes jeg er dejligt. Det er der brug for, det bliver der brug for i mange år frem. Jamen, det tror jeg også. For det udvikler sig hele tiden. Jamen, det står ikke stille. Nu skal vi have en lille smule fat på dit politiske liv. Ja. For jeg har jo lige fortalt seerne, at der står ikke lærervikar eller sådan noget. Der står socialdemokrat. Det synes jeg er så morsomt. Jeg træffede lige en, som havde været meget rød dengang omkring 68 og hele det der. Jeg var kollega med ham. Og så blev han pludselig kristen og gik i kirke. Og så tænkte jeg, hvordan kan det gå til? Men nu ved jeg det.
I virkeligheden så er socialisme og kristendom, det er, at vi er alle lige og skal have det bedst det muligt ud af det, og at vi skal hjælpe hinanden. Ikke? Så det er sådan set noget af det samme. Jamen altså, jeg synes jo, at næstekærlighed, det er jo... Og respekt for den næste, det er jo... Altså, det er jo ja, ikke? Det er jo grundværdien i både kristendommen og i socialdemokratiet, eller socialismen. Men synes du, at socialdemokratiet gør det godt nok? Altså lige nu synes jeg ikke, at det er nogle særlige fantastiske udmeldinger, der kommer. Nej, vel. Men altså, jeg har lige læst det nye principprogram. Ja. Og det er heldigvis ikke så slemt, som det folk, de gjorde det til. Det handler faktisk meget om netop respekten for hinanden og tillid til hinanden, i stedet for den mistillid, der har været... Ja, det er frygteligt, ikke? Ja. Det, som du skrev om, fortæl lige det, for de er jo ikke alle sammen læst. Hvad var det, du skrev? Jamen... nu skal jeg huske tilbage. Jamen, jeg skrev jo, at... Det var som om, du havde været min skribent. Jamen, altså, vi har jo de sidste 20 år, der har vi jo været igennem en kampagne fra... Det startede med Anders Fogh i slutningen af 90'erne, som jo dygtigt har fået det til at gå fra, at vi var et tillidsfuldt samfund, til at vi nærte mistillid til både dem, der ikke ligner os, og dem, der ligner os. Fordi hvad nu hvis, at de prøver at snyde mig? Ja. Og det er der jo en ud af 100, der gør, ikke? Det er måske to, ikke? Ja, måske to, men vi kan ikke lave et samfund, der med regler, der kun gælder, eller der gælder for alle, men er baseret på de to. Jeg synes, det er så frygteligt, at man ser for eksempel en mor med et par børn, bliver smidt ud af sin lejlighed, hun har ikke, eller hun må til Kirkens Kors her eller andet sted, hvis hun skal have gaver til sine børn, en lille bamse eller noget. Det er da helt forfærdeligt. Jeg synes, jeg skammer mig. Jamen altså, jeg læste, at sidste år, der var det første gang i mange årtier, at nødhjælpsorganisationerne, de gav nødhjælp eller penge til danskere i stedet for til udlandet. Ja. Det havde de ikke regnet med, men det var sådan, det blev med kontanthjælpsloftet og med alle de andre nedskæringer, der har været. Ja. Og det handler jo om, det er jo en overgang væk fra den universelle velfærd og fra vores velfærdssamfund, vores socialdemokratiske samfund, ja, til en nyliberalistisk, socialliberalistisk, ja, der er ikke så meget socialt i det, samfund, som ikke rigtig handler om det, som vi er vokset op med. Nej, vel, at vi skal have det godt alle sammen. Ja. Og så husker jeg, at det var helt galt med, at man fandt en eller anden doven Lars, der sad og plærede sig med, hvordan han snød samfundet. Ja, ja. Og ham brugte man hele tiden, men man brugte ikke de andre, som tabert puklede sig igennem og prøvede altså, at få arbejde. Man kan på avisen.dk, der kan man følge en blogger, der hedder Line Lazarus, som sidder, hun er syg, altså hun er for syg til at arbejde, men hun er for rask til at komme på førtidspension, så hun sidder på kontanthjælp. Det er jo også et af de problemerne, at syge, de bliver parkeret på kontanthjælp, mens de bliver udredt, altså der går jo man finder årevis, ud af, hvor meget de kan klare. Der går årevis, uden at man kommer frem til noget, og imens så får de en meget lille ydelse. Ja. Men hende kan man følge. Jeg synes, hun skriver godt, og hun fortæller tingene meget bramfrit, hvordan det er at være mor, enlig mor. Nu skal hun giftes, men hun var enlig mor i lang tid, og boede med sine børn, og skulle leve for de penge, som en kontanthjælp den er. Er der noget håb i det, hun skriver? Jamen altså, der er jo altid håb i livet, og det er jo, nu har hun så fundet en mand, som hun skal giftes med, og de to, de har det godt sammen, så det er jo det håb, det er den glæde, hun kan finde. Og der er også det håb, tror jeg, at jo flere, der læser det, jo flere forstår, at det ikke er alt sammen Doven Robert, eller hvad de ellers hedder, eller de to, der skrev, jeg tror, det hedder Dagpengeland, de to fra Liberal Alliance Ungdom, der skrev, hvor nemt det er at være på dagpenge, og hvor nemt det er at snyde systemet. Altså det, jeg synes, der er noget håb i det. Det kan godt være, at håbet det ikke er det, eller det kan godt være, at hun ikke får noget ud af det i de næste 5 år eller 10 år. Men jeg tror, der vil komme et langsom skred hen mod, okay, vi bliver nødt til at gøre noget igen. Altså vi bliver nødt til at gå tilbage til
til jeg tillid synes, og velfærd. Det var så interessant, det du sagde, og som vi har også sagt nu, at fordi der er nogen, der snyder, så skal alle snydes. Jamen, det er jo den der mistillidstanke med, at jeg har set, at der er nogen, der gør det her. Ja. Derfor må vi lave en lov imod det, fordi så gør alle det nok. Altså, det er bare ikke sådan, verden den hænger sammen. Der er nogen, der ideologisk mener, at det er sådan, verden hænger sammen. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg anerkender ikke, at den hænger sådan sammen, verden. Og jeg mener, at måden, vi har lavet vores samfund på, og som har kørt i mange årtier, uden at der var problemer med det. Altså, man skal jo altid reformere lidt. Vi kendte alle sammen nogen, der havde dækadresse der, så de fik lidt tillæg. Men man skal jo altid reformere lidt. Man skal altid tilpasse lidt. Men det, der er i gang nu og har været i gang siden Anders Fogh, det er jo, at vi netop går fra socialstat til minimalstat, som han skrev, som han så sagde, at det mener jeg ikke mere. Har du været fristet til at søge over et andet parti? Jamen, altså, hvad hedder det nu? Under Helle Thorning, eller under Bjarne Corydon, jeg ved ikke helt, hvem det var, der styrede mest. Finansministeriet er ret stærke. Det kunne jeg nærmest ikke leve med at være socialdemokrat der. Så der stemte jeg faktisk Enhedslisten til folketingsvalget. Mm. Men jeg var stadig medlem af Socialdemokratiet. Fordi jeg mente, det var op til valget, hvor Helle Thorning vandt. Hvordan havde du det med det? Der mente jeg, at der blev nødt til at være en opposition i den røde blok. Og derfor så røg stemmen på. Nå, det er lige ved at berolige mig, fordi man kan også være så, jeg skal være sådan der. Men det er du altså ikke. Du kan godt altså, politik, det handler jo også om at finde nogle kompromiser og finde de rigtige løsninger, de bredeste løsninger, som man kan leve med. Ja. Og der er jo også alternativet i dag. Dem kan jeg også godt lide. Men jeg ved bare ikke, hvis deres økonomiske politik, den stammer fra Radikale Venstre, hvor det jo springer ud fra, jamen så kan jeg ikke så godt lide dem, fordi det nemlig, går nemlig også væk fra velfærdssamfundet. Ja. Men der er jo brug for, at der er en stærk og bred akse, der arbejder sammen. Og så er der brug for, at der er nogle yderpartier, der er samfundets vagthunde. Ja. Det var det, jeg tænkte i starten, at Liberal Alliance de ville være. Nu er de så bare har fået så meget magt, at de er gået væk fra den rolle som vagthunde, og nu er de regeringsparti, og så har de jo lidt mistet den. Men det er jo også det, vi kan se. Altså, vi har jo haft i Danmark 10 år med, eller 8 år med rødt styre og 8 år med blåt styre. Og det tror jeg faktisk, bedre. Nej, men jeg tror faktisk, det har fungeret rigtig godt i mange år. Og så lige pludselig så er der kommet en overvægt, hvor det har været meget, meget blokpolitik. Ja, det er jo hyggeligt. Og det er sjovt, for snakker man med folk, står man på gaden og snakker med folk, eller hvor jeg nu snakker med dem, så er de alle sammen så skråsikre. Det er ikke ret mange, der siger som du. De fleste siger, om der er så mange, der snyder sig. Jeg kender jo folk, som forfærdeligt gerne vil arbejde, men de kan ikke få noget arbejde. Og de prøver sig, så skal de have, jeg ved ikke, hvor mange timer om sådan noget. Og det er så forfærdeligt, altså. Jamen, det er jo det. Altså, meget af ens identitet, den ligger jo i det, man laver. Ja. Og meget af ens selvværd, det stammer fra det, man laver. Og jeg tror ikke, der er ret mange, der vil være fri for at arbejde. Selvfølgelig er der nogen, men det er jo dejligt at komme ud og være sammen med andre mennesker og fremstille noget. Eller, jamen, det er jo kun sådan, man får et netværk. Altså, det er kun sådan, man får nogen, man at tale med. Hvis man, altså, jeg har jo selv været på kontanthjælp, fordi jeg blev syg. Ja. Og det var jeg i et år. Og hvad hedder det nu? I det år, jeg tog jo ikke ud. Fordi jeg skammede mig over at være på kontanthjælp. Eller, gjorde du det? Jeg havde i hvert fald ikke lyst til, at det definerede mig. Og det følte jeg, at det ville komme til, hvis jeg gik ud. Hvis jeg snakkede med folk. Fordi et af de første spørgsmål, det er, nå, hvad laver du så? Ja. Og hvis man så siger, jamen jeg er på kontanthjælp. Nå okay. Så dør den samtale ligesom. Eller, så er man identificeret som kontanthjælpsmodtager. Ja, og det tror jeg. Og snylder, ja. Det er jo også et af de ord, som vi har fået at vide igennem rigtig mange år, at man er. Jeg fandt så ud af, altså ude i kommunen, at det sådan så de ikke
I hvert fald ikke mig, som... nu var jeg jo så også syg, og jeg kunne ikke få dagpenge. Du vil ikke tale om, at du fejlede. Jamen, jeg havde en depression, mens jeg gik på, som jeg fik, mens jeg gik på journaliststudiet. Og så kan man... Så var der ikke nogen dagpenge, der galt. Der var ikke nogen... Nej. Så jeg blev nødt til at komme på... Så rigtig i klemme. Jeg kom i klemme, ja. Og heldigvis så fik jeg så meget god og respektfuld hjælp ude på kommunen. Så det sparkede mig... Fik du det? Ja, det gjorde jeg. Det sparkede Hvordan mig det? Op i, op Hvordan, i livet på igen. På hvilken måde? Jamen, altså måden, jeg blev tiltalt, og måden, de ikke pressede mig på til at... blive klar. Det var det dejligt. Nu sidder vi sidder sig så meget negativt. Det er det dejligt. Altså, jamen, der er nemlig... og der er jo... Det, jeg tror, det handler om, hvilken sagsbehandler man får også. For ham, jeg havde, han tog hånd om mig, som om, at jeg ikke var hans klient. Jeg var heller ikke hans patient. Jeg var bare en medborger. Ja. Og han talte til mig med respekt, og han spurgte mig, hvad jeg tænkte, og han sagde, hvad han tænkte, men han pressede mig ikke ud i noget. Nej. Og det er jo det, man hører, at folk de bliver presset ud i praktikker og arbejdsprøvninger osv., før de er klar. Ja. Og hvor man ikke lytter til lægerne og psykologerne og hvem der ellers er fagfolk, men man siger, nej. Han er dog. Fordi man har nemlig den der indstilling, mistillid og indstilling, at han er en snylter, hun er doven, de skal bare have et spark i røven. Ja. Og det er ikke sådan, at mennesker de fungerer. Det, man kan have godt af at blive paced lidt. Ja. Nogen har godt af at blive paced lidt. Mm. Nogen har godt af at blive vist nogle alternativer, nogle alternative ruter. Ja. Nogen har godt af at få fred. Og det var freden. Og du trængte til. Og freden og det, at jeg måtte gøre det i mit tempo. Det tror jeg, det der gjorde, at jeg er tilbage til livet. Du blev hjulpet? Jeg blev hjulpet. Ja. Men det er jo stadig ikke alle, der får den behandling. Og det synes jeg, det er sørgeligt. Ja. Det synes jeg er ærgerligt. Ja, det er hårdt. Og det er faktisk synd. Ja, altså det er jo ikke... Og så er det er udansk, er det ikke? Jeg synes, det er udansk, og jeg tror, det kommer til at koste flere penge, end hvis man hjælper dem, i stedet for at presse dem. Ja. Altså hvis man så kan det være, at det kostede x antal kroner ekstra i kort tid. Men de penge ville komme tilbage, når de kom tilbage på arbejdsmarkedet, eller kom ind i arbejdsmarkedet. Så på det lange løb, der ville det give flere penge, end man ville spare på det korte løb, tror jeg. Hvordan klarede du så at være udelukket? For det fortæller du nærmest, at du blev isoleret. Altså jeg tror mere, jeg isolerede mig selv. Men heldigvis så fandt jeg jo en sød kæreste, som jeg tog over og besøgte, og hun tog over og besøgte mig. Og nu kommer han for at fortælle mig, at vi skal snart slutte. Jeg har nogle meget støttende og dejlige forældre, men det er jo bare heller ikke alle, der har et godt netværk. Altså jeg har den gode base. Ja. Og det, jeg tror, det er dem, vi taber på gulvet også. Dem, der ikke har nogle stærke forældre. Dem, der ikke har en god kæreste, en sød kæreste, der hjælper til. Der forstår det, ikke? Der forstår det. Ja, jeg blev også lyttet til. Det var også dejligt. Ja. Og tog det et helt år? Det tog et helt år. Det går ikke hurtigt med sådan noget. Nej. Men ved du hvad, det må vi jo snakke mere om i næste udsendelse. Og det må vi jo sige til seerne, at synes I ikke, at det er spændende, og at der ikke nogen af jer, der har tænkt de samme tanker? Eller hvad er I for nogen? Nu må I se, I skal jo stemme på ham der. Men jeg tager næsten alle politikerne frem, og jeg vil sige til dem alle sammen, I skal stemme på hende, eller I skal stemme på ham. For når I sidder her i stolen, så er de så tiltalende. Og det er du også. Jeg glæder mig til at høre noget mere i næste udsendelse. God aften.